Sammen med din familie. Oh, what fun it is to ride. Klap så, hey, jingle bells, jingle bells. Kom så, Jose, on the way. Stop så. Unger. Ikke der, jeg kører. Hvad er det? Hey! Det er privatvej. Og næste gang, så tager jeg kystvejen. Vi ramte sådan noget med bilen. Det tror jeg så ikke, vi gjorde. Ja. Du er så irriterende seriøst. Er du her? Hvad er du for en? Kæft, den er grim. Du er grim. Hvad har I hørt om Årmandsø? Det er ikke så tit, vi får turister her på øen. Gerne havde tid til bare at være os. Det var også en af grundene til, at vi gerne ville herover. Hvor er det egentlig har i den sko? Det er der, fordi vi engang levede i harmoni med naturen, indtil der kom nogle folk herover, som mente, det var bedre at leve af den. Man skal også have væk. Det her over Mansø. Og vores fællesskab står over alt andet lige meget vand. Jeg tror, de spørger dem inden. Altså, måske ikke for at spørge dem inden. Måske det for at beskytte os andre. I er klar over, hvad jeg har gjort? Jeg skal bare befri dem. Det er dig, de går efter.